Ja, velkommen til aftens udsendelse. Vi har to punkter på programmet. Først har vi Rugby Lindø mod Frederiksberg, og så har vi fodbold her Fyns mellem Munkebo og Tved. Men det vi ser her, det er Lindø mod Frederiksberg, og det var sådan, at Lindø de fører suverænt rækken med to points forspring til nærmeste forfølger. Og det er faktisk bundholdet, de tager imod her, Frederiksberg, men det er sidste års sølvvinder, så man må forvente, at det blev en tæt kamp, og det gjorde det faktisk også. Det blev en meget rodet affære med mange klynger rundt om banen, på banen. Det var en regnvåd eftermiddag, lørdag eftermiddag, hvor det blev spillet, og det havde holdt mange tilskuere væk. Ja, det er Lindø, der får sparket væk. Og så har vi en klynge. Hvor Frederiksberg får bolden godt ud. Men det var Lindø, der sad på det første halvdel af kampen. Eller i første halvdel sad på det på den første halvdel. Og men som sagt var det lidt rodet. Og her får Lindø bolden nu igen. Og her er det så Sten Jensen, der kommer fri og laver en 5-points-scoring. Meget flot Lindø-spil, og dermed er favoritterne i front imod Frederiksberg. Frederiksberg som stillede for første gang i denne sæson i stærkeste opstilling. Nu har vi en aftale mellem Lindø-spillerne. Her griber Linde på den her glimrende ind og får stoppet et Frederiksberg-forsøg. Christensen som grebet ind i bolden og får sparket glimrende fremad. Og han følger selv op på den. Og et nærgående forsøg, men det blev der ikke mere ud af. Jeg får lige ned i bolden ud af glimrende igen. Og her er det så Jeanette Thompson, der får øget til 8-0 for Lindø. Så var det ligesom om, at Frederiksberg fik en lille smule mere overtag i spillet. Og her får Lindø tilkendt et straffe, som Kenneth Thompson skal tage sig af. Kenneth Thompson, som jo er en af Lindøs landsholdsspillere, og burde kunne forvandle det sikkert. Han tager sig god tid og får afmålet retning og får koncentreret sig 100%. Det er utrolig vigtigt, når man skal sparke på den afstand.
Og så kommer Sparke. 3 point til Lindø. Fremragende. Så er der indkast til Frederiksberg. Men lidt heldig for Sebastian Jensen fat i bolden. Og så prøver Lindø at bygge et angreb op. Og her var det som om, at Frederiksberg fik noget overtaget af spillet og fik gjort flere fremragende forsøg, som viste, at de ikke var noget dårligt hold, som placeringen nok antyder. Og det er en ordentlig takling af Erik Christensen. Men de forsøgte hele tiden at holde bolden i gang fra Frederiksberg-spillerne. Næste kamp, Lindø har, er på hjemmebane. Og det er mod Aalborg. Og det er faktisk nummer 2. De er... Så det er en utrolig vigtig kamp, de spiller lige nu. Hvis de kan allerede nu på nuværende tidspunkt sikre sig et afgørende forspring, ville det være et meget stort skridt mod at genvinde det danske mesterskab. Det er nu igen et angrebsforsøg. Og her er det Kenneth Thomsen i et forsøg igen. Men denne gang misser han. Eller stabile Kenneth Thomsen. Og her har vi så pausesignalet. Og det var en kold fornøjelse for de fynske fans. Så er vi i gang med anden halvleg. Igen var det Lindø, der sad med overtaget, men det var altså som sagt en meget rodet affære, og de to hold stod rigtig godt til hinanden. Og her var det Morten Rune, der havde et forsøg, men nu er ikke at give scoring. Her har vi et eksempel på, at Lindø-folkene var hurtigst til at få sig løs fra klyngerne. Sten Jensen igen, der får godt fat. Men det hele ender op i ingenting, og ja, Lindø trækker favoritsejren i hus. Og hvilket var fuldt fortjent. Fuldt fortjent, det var i hvert fald Lindø, der sad med de bedste kort på hånden. Og Frederiksberg på hånden skutter sig lidt i kulden og kan se frem til en lang hjemtur. Lindø vinder 11-0 på hjemmebane, hvilket er et flot resultat, som giver forhåbninger om, at klubben kan tage endnu et skridt imod det danske mesterskab.